Jellingestenen fortæller, at kong Harald Blåtand gjorde danerne kristne. Præsten Popo overbeviste angiveligt kongen ved den gamle hedenske skik, jernbyrd. Glødende jern bar Popo i sin bare, men uskatte hænder. Mange ændringer kom. Nye holdninger og skikke skulle indføres med kristendommen, og kirker poppede frem overalt i Danmark. Måske ville kongen blot styrke kongemagten, men kristendommen blev en realitet. Vikingerne er kendt for deres voldelige vikingetogter mod naboerne i Europa. Man drog både vest og øst i specielle langskibe, som var smarte til lange rejser. Togterne var organiserede og hyppige, og man drog hjem med mange skatte og trælle. Vikingerne poppede frem overalt i Europa, og beretninger om vold, mord og plyndringer skabte frygt i hele Europa. Men udover de mange krigsskibe sejlede også brede handelsskibe i europæiske farvande, og vikingerne udfoldede sig således som handelsfolk, røvere, opdagelsesrejsende, kolonister og overfaldsmænd. Kongemagtens egentlige magt og økonomiske basis er omdiskuteret, men især Harald Blåtands mange store bygningsværker og ganske imponerende udmøntinger popper op som forsøg på styrkelse af kongemagten, mens Harald Blåtand selv blev dræbt under oprør. Ligeledes er det daværende hierarki omdiskuteret, da der var en klar magtfordeling i samfundet, men hans magt stadig hviler på høvdingernes accept. Kongens indtægter bestod af skatter fra de undertvungne og jordgods. Hans reelle magt afhang dog meget af hans personlige anseelse og evne til at samle rigdomme og mænd omkring sig. For kongen var ære og ry nok noget af det vigtigste. I vikingetiden poppede mange nye byer og landsbyer frem. Det tyder alt i hvert fald på. Folk boede dengang i små, cirka 5x10 meter store træhuse på træbelagte gader, som eksempelvis lå forsvaret af høje volde rundt om byen. Fund har vist, at vikingetidens arkitektur var storslået i forhold til tidligere antaget, og trælleborgene i Hobro, Aggersborg, Nonnebakken og Køge står som bevis på denne præcise og avancerede arkitektur. I tidernes morgen var opfattelsen af vikingerne en helt anden end den er i dag. De fleste beretninger om vikingerne fra fortiden er skrevet af munke og arabere. De fortæller om nogle ulækre, store, beskidte og voldsomme mænd, der voldtog deres trælle, plyndrede skatte og efterlod ikke andet end kaos. I dag ser de fleste danskere på vikingerne som fortidens helte. De var modige, stærke, og de gav Danmark magt og status.